Jeg hedder Susan Helmut, og jeg er så heldig, at jeg skal undervise i stepdans her hos Savory Academy. Og jeg er meget fascineret af stepdansen, fordi selvfølgelig er der nogle grundtrin, man skal kunne, men man kan udvikle den hele tiden og virkelig bruge sine sko som et instrument. Og jeg lægger utrolig meget vægt på, at man finder sin egen stil. Og det, jeg vil lægge vægt på i min undervisning, er, at man selvfølgelig lærer sin basistrin. Og det bliver en meget... Jeg er sådan meget mixet af den gamle Broadway traditionelle step, så de kommer også til at lære de gamle trin, fordi det er også dem, der er brug for til auditions i forbindelse med musicals. Det er det, folk kan få at vide til en audition. Jeg vil gerne se dig lave en buffalo, og så skal de selvfølgelig vide, hvad det er. Men samtidig har en anden del af mig, som er meget fascineret af rhythm tap, hvor det simpelthen er på stedet, og vi har hurtige lyde, og man kan skrue op og ned i tempi, og at man også kan skrue op og ned i styrke med sine sko. Og det startede egentlig med, at jeg dansede, gik til standarddans, som rigtig mange børn gør en del af dansen som 3-årig, og dansede jazzballet, og så var der også et stephold, og det opdagede min mor, da jeg var omkring 7-8 år. Og som gammel jitterbugdanser og en familie med jazzmusik, synes hun, det kunne være interessant, at jeg gik der. Og det synes jeg var meget interessant, men heldede mig jazzballetten og standarddansen og gik bare til step en gang om ugen. Og så i teenageårene begyndte veninderne at falde fra og gå til badminton og håndbold, og så synes jeg, det var rigtig interessant at fortsætte som en af de eneste. Og i teenageårene blev man jo den, der så kom op i første række og fik lov at være hjælpeassistent. Og så da jeg var omkring 18 år, var jeg så heldig at møde Michael Sandvik, der var flyttet til Danmark og steppede hos ham. Og blev så hans partner, har været hans partner gennem 20 år, hvor vi har optrådt sammen. Og han åbnede Hot Foot Studios på Frederiksberg, som også var en skole, hvor der skulle være plads til stepdansen. Og der var jeg så sammen med ham på den skole. Sideløbende har jeg været i USA og taget rigtig mange workshops, fordi min far bor i San Francisco, har boet der i mange år. Og der har jeg været over og tage timer. Har taget nogle timer i New York også, og de seneste år har jeg holdt mig sure, fordi det er desværre ikke, det er lidt et uland, og det er jo det, jeg rigtig gerne vil gøre op med, at vi skal have nogle flere stepdansere på banen. Så der har jeg været i Stockholm Tap Festival, som er en meget stor festival, hvor vi mødes fra hele verden. Og der er vi også omkring 5-6 danskere, men hvor 3 af dem faktisk bor i udlandet, så vi vil rigtig gerne have nogle flere stepdansere hertil. Og så det håber vi virkelig, at det her kan være med til at gøre.